Det her er del 2 af den, den vlog. Vlog 5, tror jeg det er. Det er den anden del. Jeg har lyst til at optage med, at der er meget stille herhjemme. Så ja, min mor og far er ikke kommet hjem endnu. Min mor kom for eksempel om 6 måske. Og min far, han er på natarbejde, så han kom for eksempel om, jeg kan ikke kalde det nat, men sådan 10-11 stykker. Der kom han hjem, så jeg, ja. Og sådan er det næsten hver dag. Ikke næsten hver dag, men nogle gange. Og nej, det er ikke synd for mig, at sådan, at jeg ikke, eller det er ikke, jeg synes ikke, jeg synes ikke, det er synd for mig, at, at min mor og far kommer så sent hjem. Jeg synes bare, det er sådan lidt dejligt, for når skal man gøre, hvad man vil. Ja, så det er meget dejligt. Yes. Jeg får et eller andet her, som gør vildt ondt, når jeg presser ind. Og det er ikke en blitz, hvis I ved, hvad det er. Et eller andet, der gør pisse ondt. Ja, I kan lige sidde i køkken, hvis I har lyst, dreng. Det er det her. Så det er over, så det er, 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 så det er. Hvis du, hvis du her. vi ser os ind i stuen nu. Med min dejlige nytter. Jeg ved ikke rigtig, om det interesserer jer, at jeg sidder her. Bare sidde og spise nudler og se fjernsyn. Selvom jeg sagde den anden, jeg ikke vil se fjernsyn, men det må jeg ned til. Hvad skal jeg ellers lade, når jeg sidder og spiser, ikke? Måske her... Vel... Kan I se, hvem det er? Nu skal du bamse. Vi ser lige sgu noget andet. Ja. Men ja, det var... Jeg ved ikke, om det interesserer, at jeg bare sidder her. Men der vil snart komme nogle flere vlogs, når, når det bliver bedre vejr. Så kommer der flere. Ja, og der vil komme flere millioner, som jeg har sagt længere. Så ja, vi ses. Ja, så vi ses. Hej hej.